Jeg vil gerne differentiere tredjegrads polynomiet fx er lig med x i tredje, og det gør jeg ved hjælp af tretrinsreglen. Ifølge tretrinsreglen, der vil jeg jo gerne have, at h går imod 0, for så vil vores y-værdi af tilsvarende gå imod 0. Det vender jeg lige tilbage til under tredje trin. I første trin, der vil vi gerne finde delta f, og det er funktionstilvæksten. Og den får vi jo selvfølgelig ved at trække fx fra fx plus h. Så finder vi vores funktionstilvækst. Hvis vi sætter tredjegrads polynomiet x i tredje ind i fx plus h, så får vi x0 plus h i tredje. Og det er det samme som x0 plus h gange med x0 plus h gange med x0 plus h. Og hvis vi ganger hvert led med hinanden, så får vi altså x i tredje plus 3hx i anden plus 3h i anden x plus h i tredje. Når jeg nøjes med at sige x, så er det sådan lidt for nemheds skyld. Hver gang så er det selvfølgelig x0. Men derved så har vi altså fundet første del af vores delta f, og der trækker vi jo så fx0 fra, og det er i tredjegrads polynomiet x i tredje, der er det altså x0 i tredje. Og derved så får vi 3hx i anden plus 3h i anden x plus h i tredje. Så går vi til andet trin, og her der ønsker vi at finde differenskvotienten, og det er også det samme som hældningskvotienten af sekanten, og vi kan også bare kalde det for sekanthældningen. Og den findes ved at delta f divideret med delta x, og det er også det samme som delta f divideret med h. Delta f det fandt vi jo i første trin, så den sætter vi ind her, og så dividerer vi med h. Vi dividerer med h her, og får 3x i anden. Og vi dividerer her med h, og får 3hx, og vi dividerer med h, og får plus h i anden. Så vi får altså 3x0 i anden plus 3hx plus h i anden, og det er vores sekanthældning. Så går vi til tredje trin, og her, som jeg var inde på tidligere, der vil vi gerne have, at h går imod 0, for så vil vores y-værdi tilsvarende gå imod 0. Og således så vil vores sekant altså nærme sig tangenten, og det er jo den, vi ønsker at finde differentialkvotienten for. Så i tredje trin, der skal vi altså finde grænseværdien. Og når vi finder grænseværdien, så har vi også nået differentialkvotienten, og det er jo det, vi ønsker. Så vi siger, f mærke x0 er lig med grænseværdien, når h går imod 0, af delta f divideret med h. Og vi tager og indsætter sekanthældningen, som vi fandt i tredje trin, og så lader vi h gå imod 0, eller være 0. Og derved så får vi 3x0 i anden. Og det stemmer jo, for vi ved, at når x i tredje bliver differentieret, så får vi netop 3x0, eller 3x i anden. Så det stemmer, og så derved har vi udregnet en differentialkvotient i et vilkårligt x0 i definitionsmængden.